And with that, we have talked about plants. I now hand over the biodiversity sphere to Bengt Holst, who will tell us a little bit more about animals. Thank you very much. Thank you. God aften alle sammen, og tak for, at jeg må være her. Det er et stort privilegie, og udover at være tidligere videnskabelig direktør i Zoologisk Have, så er jeg altså medlem af bestyrelsen i Wild Nature Foundation, og det er jeg faktisk rigtig stolt af. Jeg har valgt at fortælle en lille smule om den del af kuglen, der er nogle chimpansehår i, og det er at fortælle en lille smule om pattedyrenes fascinerende verden. Og den er fascinerende. I har alle sammen hørt om dinosaurerne. Dinosaurerne, det var der før vi andre, mange år siden, og for 65 millioner år siden, så blev det udryddet. En asteroide slog ned et eller andet sted på kloden, og så skabte et vejr omkring, eller nogle forhold omkring os, så de i hvert fald uddøde over tid. Og så sagde man, og det gav så mulighed for pattedyrene for at blomstre op, og det blev til de mange pattedyr, vi har i dag. Det er jo en meget simpel forklaring på et meget komplekst spørgsmål, og et meget komplekst problem. For faktum er, at for det første skete uddøen for dinosaurerne over millioner af år. For det andet, så var der allerede pattedyr på jorden på det tidspunkt, og faktisk var de første pattedyr, eller starten på pattedyrene, så skal vi helt tilbage til 150 millioner år siden. Så pattedyrene har altså været meget længe på den her jord. Og allerede i løbet af de første 7-8 millioner år, der var de fleste nuværende pattedyrgrupper allerede dannet eller begyndt til dem skabt. Og det synes jeg egentlig er meget tankevækkende, når man tænker på, hvad vi har i dag. Så levede de altså sammen med dinosaurerne, og det var helt klart, at dinosaurerne var de store, pattedyrene var de små på det tidspunkt. Men man har fundet for nogle få år siden, fandt man et fossil, som egentlig viste meget fint noget, man godt vidste lidt om i forvejen, at pattedyr og dinosaurer havde levet sammen, og det var faktisk også sådan, at pattedyrene har været rovdyr over for nogle af dinosaurerne. Det I kan se heroppe på billedet til venstre, så har man den egentlige fossil af den, og det til højre, der har man prøvet at genskabe det. Og det man ser, det er et pattedyr, det er et grævlinglignende stort pattedyr, der har overfaldet en dinosaur med et stort papegøjenæb, og de ligger i en slåskamp, og til deres store uheld, så sker der altså vulkanudbrud omkring samme tidspunkt, der kommer noget lava ned og låser dem fast, og så bliver de fanget i den der omfavnelse, hvor den ene bider den anden i halsen, og den anden bider den anden i poterne. Men det er jo alle tider for palæontologerne at kunne se, fordi så finder man pludselig ud af, hvad der har været på det tidspunkt sammen, og hvordan de har været over for hinanden. Og det er bare en lille historie, man kan selvfølgelig ikke slutte alverden ud for det her, men man kan bare slutte, det her er i hvert fald sket, og det er jo meget fascinerende. Men patdyrene har så udviklet sig siden, at de blomstrede op efter de 65 millioner år siden, da de fleste dinosaurer var væk. Og de eneste dinosaurer, der er tilbage, det er fuglene i dag. Det er en form for flyvende dinosaurer faktisk. Men så har pattedyrene udviklet sig til den kavalkade, som vi ser noget af heroppe. Det, der I ser her, det er bare et lille bitte udsnit af de 6.500 pattedyrarter, der findes på denne jord i dag. Og det er kun et lille bitte udsnit af de mange pattedyrarter, der er forsvundet over tid, hen frem mod den tid, vi har i dag. Men bare kig på de billeder her, og jeg tror ikke, jeg vil give mig ret i alle sammen. Det er jo nogle dybt fascinerende dyr, dem der er heroppe, og det er jo bare et lille bitte udsnit af dem. Mange af de dyr her, det er jo dyr, vi læser om, vi læser for vores børn, vi læser om dem selv, vi hører om dem allerede i vores tidlige børneår. Og det jeg vil prøve i de kommende 10-15 minutter at fortælle en lille smule om, hvor fascinerende den her gruppe egentlig er. For det er ikke kun at se dem som fascinerende dyr, de er smukke, de er spændende at se på, men de har også en helt fantastisk levevis, og det er jo det, der gør dem så unikke i denne verden. Hvad der ikke er så mange, der ved, det er, at pattedyr, der findes faktisk æglæggende former af pattedyr. Det vil sige, at de lægger æg fuldstændig ligesom fuglene, fuldstændig ligesom krybdyrene. Og dem, vi har heroppe, det er nogle, der hedder kloakdyr. Vi har den til venstre, det er et næbdyr, og den til højre, det er et myrepindsvin. Og næbdyr, det ligner en and. Det ligner sådan en and, der er kommet ned fra Mars på en eller anden vis. Den har et meget blødt næb, og det er ikke hårdt som en gråands næb. Det er helt blødt, så den kan gå og føle sig frem til maden, så den behøver ikke at se det ned under vandet. Den føler sig frem til det, og så spiser den alle de små orme og andre virveløse dyr, den finder dernede. Den lægger altså æg ind i en lille hule, ruger på dem ganske kort tid, og så kommer der unge ud af det. Myrepindsvinet har det samme. De danner kun en lille pung i den tid, de skal lægge æg, og så lægger de æggene ned i pungen, og så ruger de dem ud, og så
så bliver de født derfra. Og man kan tit spekulere på, hvordan klarer sådan nogle myrepindsvin der? Så det gør de altså, og de lægger piggene ned, og så går det egentlig ganske udmærket. Men hvad endnu mere spændende er, hannen har en helt speciel ting. Hannen har en penis, som ikke bruges til på nogen som helst måde at tisse med, eller noget som helst andet, bruges kun som parringsorgan, i modsætning til alle andre pattedyr. Og til forskel fra alle andre pattedyr, så er myrepindsvinets parringsorgan firedelt. Fire hoveder. Og det har man spekuleret meget på, hvorfor har den nu det? Og nu har man fundet ud af, ved at lave nogle forskellige undersøgelser for nylig, har man fundet ud af, at han kan faktisk, nu bliver det lidt kompliceret, lidt detaljeret, men han kan faktisk erigere den ene del, uden at erigere den anden del, og på den måde bliver han mere potent, fordi når han er færdig med den ene del, så kan han gå i gang med den anden del, og på den måde, så kan han altså klare en længere kopulationstid. Så der er nok nogen, der blegner her i selskabet. Det er bare en af de små spændende historier. Det er jo ikke noget, vi ser. Det er noget, vi kan ved at gå ind og læse lidt mere om det, og høre lidt mere om det, eller komme til en seance som den her. Vi har også forskellige former for patdyr. Vi har det, vi kalder pungdyrene, dem vi kender fra Australien. Der findes også nogle i Sydamerika. Og så er det de såkaldte placentale pattedyr. Det placentale pattedyr, det er dem, som har en livmor, hvor hele ungestadiet, altså fosterstadiet, det ernærer sig via den der. Mens hos kænguruerne, som hører til pungdyrene, ja, der bliver ungerne født, og der er det ikke større end spidsen af min lillefinger. En lille bitte sag, der kun er været, siden den ægget blev befrugtet, så er der gået 2 til 3 uger. Og når den lille unge, den bliver født nede ud af kønsåbningen, så har moren forud for fødslen, hun sætter sig ned, så har hun slikket en spytvej fra kønsåbningen op til kanten af lommen. Og så ungen, når den kommer ud, den er blind, den er ikke andet end et kæmpe hoved, og så 4 små lemmer, 2 forlemmer og 2 baglemmer. Og den følger så det her duftspor, som kan gå efter, griber sig fat i pelsen, kravler op af pelsen og følger bare duftsporet, indtil den kommer op til lommekanten og bliver ved med at kravle. Så falder den ned i lommen, og dernede, så bor den nede i det her mørke, nede i det beskyttet, godt beskyttet mod alle de farer, der er ude omkring. Så finder den en digevorte derinde, og de stikker frem. Når snart den har fået fat på en digevorte, så sutter den fast på den. Og når den så er suttet fast på den, så vokser digevorten med det samme ind i munden på den, så er den låst fast til digevorten. Så det er ikke noget med, at man skal tage barnet op eller ungen op og sige, nu er det altså tid til at få noget mælk. Nej, den er låst fast til den der, og så en gang imellem, så pumper moren bare noget mælk ind i den her lille unge, og sådan vokser den det første lange stykke tid, og på den måde er den sikker på, at den får det mælk, den skal have, i fuld beskyttelse. Og først når den er de her omkring 3 måneder gammel, så begynder den at kigge ud af pungen og kigge ned på, hvad det er for noget græs, moren sidder der og spiser. Men pungen er jo sådan et stykke op over græsset, så den sidder der på strækker sig for at få fat i det der græs, det kan den ikke. Så på et eller andet tidspunkt, så bliver behovet for at få græs, fordi den er nysgerrig, så stor, at den simpelthen falder ud af pungen, og det bliver den første berøring med græs, som bliver den senere føde. Det er da genialt, ikke? Så kan der godt være flere unger i sådan en punkt på en gang, for der kan være den tidligere generation og næste generation, og kommer der pludselig en fare, hvor der er så fred og ro og ingen fare, det er der nede i pungen, så selvom den er ude at græsse, så ser man sådan en unge, der hopper hen til moren, tager hovedspring ind i pungen, og så løber den ned der, så sidst man ser det benene, der strider op af pungen. Så det er bare for lidt sjov omkring pungdyrene. Pungdyrene er en fantastisk divers gruppe, og det sjove er, der er lige så mange former for pungdyr, altså kænguruer og den slags, som der er af pattedyr på den afrikanske savanne. Der er rovdyr, der er de græsædende, der er de trælevende, der er de jordlevende, der er de klippelevende osv. Det er bare en udvikling af pattedyr, der foregår et andet sted, der var helt separat fra Afrika og Asien, fordi Australien har været sådan en separat ø gennem rigtig mange år, så evolutionen er foregået helt for sig selv. Dybt fascinerende, synes jeg i hvert fald som biolog, og det håber jeg også, I kan se. Næste gang I ser en kænguru, så prøv lige at tænke på, hvor mange unger der er født, og hvordan den unge er kommet til verden, og hvad der ellers er sket. Så er vi store, vi har små pattedyr. Det største, det er blåhvalen, og det mindste, det er pygmæspidsmusen, som vi ser herude på venstre side. Blåhvalen kan blive op til 35 meter lang, altså ret langt. Det kan veje omkring 150 tons, og det er også pænt stor. Og det kan de jo så kun, fordi de lever ude i vandet, hvor de ikke skal bære deres egen vægt op. Og man mener også, at blåhvalen er det største dyr, der nogensinde har levet på denne jord. Større end de største dinosaurer. Og det er jo så, fordi den har vandet til at bære sig selv op. Pygmæspidsmusen, som også findes her i Sydeuropa, men ellers findes vidt udbredt i Asien, den er ikke mere end 3-4 cm lang. Det er ikke sådan, mere end sådan her. Den vejer knap 2 gram.
Kolibrier kender jeg som fuglene, det er nogle meget, meget små fugle. De vejer også knap 2 gram, så en pygmæspidsmus vejer faktisk ikke mere end en kolibri. Så det er dybt fascinerende. I har alt imellem de kæmpe store blåhvaler ude i vandet, og de små pygmæspidsmus herinde. Så har vi nogle vandlevende former. Vi så dem fantastisk på Beas film derinde med delfinerne. Delfinerne, som er kendt for deres meget sociale instinkt og for deres fantastiske måde at kommunikere på. Og noget af det seneste, man har lært om delfiner, man har tit spekuleret på, hvor intelligente er de. Er de ikke meget mere intelligente end alle de andre dyr? Og det synes jeg er lidt svært at bedømme, fordi hvad er intelligens? Altså hvis vi spørger en rotte om, hvad intelligens er, så vil den sige, den, der kan finde igennem en labyrint hurtigst muligt, det er et intelligent dyr. For det er nu engang dens verden. Mens vi stiller jo fine regnestykker og klodser, der skal sætte sammen og sådan noget. Det er vores verden, og delfinerne vil sikkert lave en helt anden verden. Så at definere intelligens på tværs af arter, det skal man lade være med. Men man kan kigge lidt på deres kommunikation, og der har man fundet ud af, at delfinerne har rigtig mange lyde, forskellige lyde, og man har også fundet ud af, at de kan holde små samtaler kørende. Og det vil sige, at med noget nyt lytteudstyr, man har fundet, der kan man skelne den enkelte delfinlyd fra den ene, altså enkelte individ fra det andet, og man har fundet ud af, at de kan sidde, den ene siger noget, så svarer den anden, og så siger den første noget igen. En meget struktureret samtale mellem 2 delfiner, selvom der er mange delfiner til stede. Og det er jo fantastisk. Det er en verden, vi ikke ser til dagligt, det er noget, vi ikke hører, men det er en verden, der eksisterer, og en verden, der er udviklet over de millioner af år, som det har taget at udvikle delfinerne. Så det er ikke kun nogle smukke dyr, nogle spændende dyr og nogle sjove dyr at se på, men det er også nogle enormt spændende dyr, rent biologisk set. Så har vi nogle dyr, der er tilpasset det enorme kuldegrader, der findes. Det er det muskosokserne, der findes oppe i Grønland og findes i Nordcanada, Alaska. Muskosokserne kan tåle ned til 40-50 graders kulde, og når det bliver rigtig, rigtig koldt deroppe, jamen så står de bare på hovedet mod vinden, og så lader de sig sne inde, hvis det bliver nødvendigt, og så når sneen er slut, snestormen er slut, så kommer det op, ryster sneen af sig, og så er det alligevel klaret varmen. Og det kan de gøre, fordi de er udstyret med en pels, der er todelt. Den ydre pels, den I ser op på billedet her, det er en meget kraftig pels af dækhår, nogle lange dækhår på omkring 30 cm. Det er den, der beskytter mod alle de iskrystaller, der flyver gennem luften under sådan en snestorm. Indunder den her dækpels, så har det en uldpels, der er så blød og så varm, så det findes ikke bedre. Angora-kaniner kan godt gå hjem og lægge sig. Det er ikke noget i forhold til en muskosoksepels. Og man kan godt tage muskosoksepels og lave det til rigtig godt tekstil, altså tøj, halserklæder og vanter og sådan noget. Det eneste problem med muskuspels, det er ikke særlig stærkt. Så det man gør i praksis, der hvor man laver det til tøj, det er at man blander det med fåreuld. Så fåreuld, der er stærkt, og muskusuld, der er varmt, den blanding der, den er genial. Den koster mange penge, men den er rigtig varm at have på, og det er det, de overlever på oppe i det arktiske. Så det er, når man er oppe i det varme, i det rigtig kolde areal oppe i ørkenerne. Der findes også en anden ørken, og det er det, man normalt kalder ørken, det er ude i det varme, altså ude i sandet, hvor der ikke er vand, hvor der ikke er nogen planter, de der irriterende planter, som Minik snakkede om, der generede geologerne. Ude i den ørken, der kan man se kameler eller dromedarer. Det er dromedar, og forskellen på de to er, hvem har 2 pukler? Kamelen har 2 pukler, dromedaren har 1. Det, der er her, det er dromedaren, og de kan klare sig ude i ørkenen i mange dage uden vand, til trods for varmen. Og det kan de, fordi de bærer rundt på de her vandbeholder op på ryggen, som er enten 1 eller 2. Det er vandet, de har på ryggen. Og så forestiller man sig, at det ligger sådan en vanddunk, som hvis man punkterer den, så står det ud i sådan nogle stråler. Og sådan er det selvfølgelig slet ikke. Er nogen nogensinde set en pukkel skåret af på sin kamel? Nå, det ser spændende ud. Hvis jeg vender den om, så er det som en kop, og så ligger der bare fyldt med fedt nede i den. Altså en pukkel hos en kamel, det er en stor fedtklump. Og når nu de går ud i ørkenen og brug for vand, og ikke kan finde det ude i de forskellige steder, hvor de ellers skulle have fundet vand omkring planterne, jamen så begynder de at forbrænde fedtet, og ved forbrænding af fedt dannes der vand, og det er det vand, der gør, at de kan klare hele den fysiologiske proces ude i den her knastørre ørken. Og sådan en kamel eller en dromedar, de kan gå uden vand i op til 11 dage. 11 dage uden vand. Anja sagde det før, at vi kan leve uden mad i 7-8 dage, og uden vand i et par dage, og så uden luft i et par minutter eller sådan noget der. Men kamelerne, dromedarerne, kan altså klare at gå så lang tid. Og det gør de udelukkende, fordi de kan forbrænde puklen. Så er puklen altså også blevet meget lille efterhånden, og den er blevet ret splatten. Samtidig så kan de lukke næsborene, så den udåndingsluft, der kommer ud, det genvinder faktisk væden fra den luft, de udånder, og på den måde så økonomiserer det med luften. Så på den måde er det godt tilpasset liv
i det varme strøg uden vand. Når de så kommer ind til et vandhul igen, så kan de drikke 120 liter i et sug. Ikke et sug, men uden at løfte hovedet. 120 liter, det er altså ret meget. Så er der pattedyr, der er tilpasset liv i træerne. Orangutangen er et rigtig godt eksempel. Vi har også gibberne og sådan nogle. Og for orangutangens vedkommende, der findes 3 arter af orangutanger. 2 på Sumatra og 1 på Borneo. Og de lever 60-80% af deres liv oppe i træerne, og er fantastisk godt tilpasset til det. Til gengæld ser de ret arkaget ud, når de kommer ned på jorden, og bare går med de der lange arme, og ved ikke rigtig, hvor de skal anbringe dem henne. Men oppe i træerne, der er de deres mestre. Og derfor er de meget afhængige af, at vi har de skove tilbage, som der desværre bliver fældet meget af i Sydøstasien, for at lave palmeplantage og forskellige andre dele. Så efterhånden som skoven forsvinder, så vil orangutangen også forsvinde. De orangutang-billeder, I har set med sådan en meget stor kæbepose her, sådan en stor fedtpose under hagen, det handler, når de bliver kønsmodne, så får de den, og jo større fedtpose man har under hagen, desto mere dominerende bliver man over for andre hanner. Og det skal vi huske, når vi begynder at få dobbelthære sådan lidt op i alderen, at det har altså en betydning, og det kan man altså godt bruge. Nu skete der noget. Der kom der sort skærm her. Vi prøver lige. Jo, jeg skulle lige. Nå. I så lige, nogle af jer så måske, vi kan lige prøve at se. Kan I se op til højre? Det er bare for at vise, der er også et andet pattedyr, der blandt de andre pattedyr, dem der hedder pungdyrene. Der er altså også nogle trælevende, selvom det ser lidt underligt ud med en kænguru oppe i træerne. Der findes trækænguruer. De lever også størstedelen af deres liv oppe i træerne, selvom det ser lidt underligt ud. Vi er vant til at se dem hoppe ned på jorden. De klatrer ganske glimrende. Men de kan bare ikke holde på særlig meget, men de gør det altså ved hjælp af fødderne af sig selv. Så er der flyvende pattedyr. Flyvende pattedyr, det er flagermusene. Vi hører dem en gang imellem, og vi ved også, at de har ekolyd og sådan noget. Men jeg tror ikke, der er mange, der tænker på, at en femtedel, cirka 20% af alle pattedyr, det er flagermus. Så mange flagermusarter der findes. Så der findes omkring 1600 flagermusarter. Og det er mange. Der findes store, der findes små, der findes kødædende eller blodædende i hvert fald. Der findes blomsterbestøvende, der findes almindelige insektædende osv. Og det er nogle helt fantastiske former, og hvis man bare ser hovedet, så er det jo en imponerende kavalkade af underlige systemer, man har lavet med store ører, store næser, så de både kan lugte og de kan høre. Men nogle fantastiske skabninger, som har taget alt muligt i brug, som vi først har lært at bruge inden for de sidste 50 år eller noget af den stil. Det har de gjort i millioner af år. Så er der rovdyr, som så er der patdyr, der er blevet til rovdyr, det vil sige, at de lever andre dyr. Det her det er en jaguar, der har fået fat på en karman. De er tilpasset det her liv, og de er nødvendige for at få udryddet ud i de andre plantelevende dyr, og også de mindre kødædende dyr, sådan at vi får have en ordentlig balance i naturen mellem de planteædende, som slider på plantelaget, og så ellers kødædende, som lever af de her. De holder hinanden meget fint i skak. Men vi har også pattedyr, som frivilligt lægger huden til andre dyr, som lever af dem. Og det er for eksempel girafhuden her, hvor oksehakkerne de lever af de parasitter, der sidder i huden. Og der kan man se oksehakkerne og forskellige andre fugle, der lever af alle de parasitter, der har boret sig ind i tidens løb i huden på giraffer og næshorn af den slags, og faktisk holder dem helt rene, så det er en form for pussefugle, der sørger for at holde dem rene. Og der har man oplevet noget i Afrika, hvor man er begyndt at sprøjte mange af vildbestandene, fordi man er bange for mange af de sygdomme, de har, så man lokker dem hen til et sted, hvor de godt kan lide noget at spise, og så når de går ind på den her foderplads, så bliver de sprøjtet med forskellige former for pesticider, altså noget, der dræber insekterne, og på den måde holder man insektfri, og på den måde sørger man for, at de ikke kan sprede insekterne. Det har så til gengæld også betydet, at oksehakkerne begynder at uddø, så nu er man begyndt at forbyde den der del, og så kan de altså få lov at leve. Nu får jeg at vide, at jeg skal snart runde af, og det gør jeg også snart, men I skal lige få de sidste patdyr med, hvis jeg kan få de næste billeder på. Det her, det er bjergtapiren, og bjergtapiren, det er en af dem, som er afhængig af, eller som skoven er afhængig af, det er en af dem, som spreder de frø. Den spiser med den ene ende, spytter dem ud i den anden ende, og på den måde, så får den altså spredt frøene, og dermed genforynget skoven, og er meget, meget vigtig for regnskovens foryngelse. Det her, det er en af de 4 tapirarter, der findes i denne jord. Og når de så lægger deres klatter rundt omkring, så er der andre dyr, der lever af patdyrenes efterladenskaber. Det her, det er en gødningsbille op til venstre, og gødningsbillen er det insekt, det stærkeste insekt, der findes på denne jord. Det kan trille en kugle, der vejer
1200 gange så meget som billen selv. Og derinde i ligger deres æg, der bliver til larver, så larverne bliver altså født inde i i en madkasse, æder sig ud af kuglen, og så kan de leve videre som biller. Og så til sidst, så er der de dyr, der dør. De er altså mad for en masse andre fluelarver og den slags. Så skal jeg lige hurtigt springe til chimpansen, vores nære slægtning. Chimpansen er jo et intelligente dyr, som vi gerne vil sammenligne os med. Chimpansen har udviklet redskaber, og det var det, vi tidligere sagde. Der er forskel på mennesket og aberne. Vi kan lave redskaber, det kan chimpanserne ikke. Beviset er heroppe, det er ikke rigtigt, for chimpanser kan sagtens lave redskaber, de kan også bruge redskaberne. Her er det en chimpanse, der fisker efter termitter, og den stikker simpelthen bare pinden ned i et hul, hvor der bor termitter. Termitterne angriber pinden, og når den så griber fat om den pind, hiver den op igen, så slutter de der 3, 4, 7 termitter, der sidder på pinden, og så får de et godt proteinmåltid. Dens nærmeste slægtning, det er ham her, det er mennesket. Og mennesket, det er os. Vi har formået igennem de relativt få år, vi har eksisteret, der har vi formået at lave den her skov, der er meget divers og meget, meget mangfoldig med en masse levesteder til en masse forskellige dyr, og forudsætningen for alle de her dyr kan overleve. Vi har forstået at lave den om til monokultur, enten en asfaltkultur eller en monokultur i form af marker. Det er en meget smuk rapsmark, men den er kun smuk, den er for dyrene generelt er den ikke særlig spændende, for der er ikke så mange levesteder. Der er ikke så mange forskellige levesteder deroppe, så der er også meget få dyr i det her område. Samtidig har vi formået at tage de vilde dyr og lave dem om til husdyr. Og husdyrene, hvis man tager dem i vægt, så er de vilde pattedyr, de vejer i dag kun 4% af vægten af alle pattedyr på denne jord. Resten, det er enten mennesker eller husdyr. Det synes jeg er ret tankevækkende, at vægten af de resterende pattedyr i denne verden ude i naturen, det er kun 4% af samtlige pattedyr på denne jord. Og så skal vi huske på, at de her husdyr, vi har, de skal have foder. Det foder, det skal dyrkes. Hvor bliver det dyrket? Det bliver dyrket der, hvor der tidligere var skov. Altså har vi ryddet skoven eller naturområder for at skaffe foder til de her dyr. Det er den proces, vi skal lade om på. Fordi det betyder, at vi har fået skabt en masse truede dyrearter, som over hele verden i dag er faktisk på randen af udryddelse, og mange af dem er allerede udryddet. Så det, der var en nødvendig transformation, dengang menneskets vugge var der, og vi lavede naturen om til marker, hvor vi kunne få en masse mad. Det gav god mening dengang, men nu har vi gjort det i for høj grad, så nu skal vi have vendt den der transformation, så når vi skal gå i dag, skal vi lave monokulturen tilbage til den naturlige skov, til den naturlige områder. For kun ved at gøre det, så kan vi få dyrene til at genindvandre, vi kan få dem til at overleve, og på den måde genskabe den økologi, det her system, som vi alle sammen er afhængige af, som klimaet er afhængige af. Og hvis ikke det fungerer, hvis det ikke er i balance, så kommer klimaet heller ikke i balance, og så får vi alle de problemer, vi har alle sammen. Så det vigtige er, at vi nu kommer tilbage igen til en stor del af vores områder, og får lavet det om til natur, hvor naturen kan trives på naturens egne præmisser. Og med det vil jeg gerne sige tak, men jeg vil også gerne Jeg vil bare lige sige her til sidst, vi kan gøre meget, vi kan hver især gøre rigtig meget, og vi skal gøre rigtig meget. Der er masser af teknik i det, vi skal gå ud og gøre en masse naturbevarelsesarbejde, og det gør vi blandt andet gennem fonde som den her for eksempel. Men vi kan også gøre det ved bare at få lavet en holdningsændring ude omkring folk. Og der er 2 her i lokalet, der i den grad har lavet et fabelagtigt arbejde for at ændre folks holdning, for at få fascineret folk omkring naturen og de vidunder, vi ser ude i naturen. Det her var bare et meget lille udpluk af, hvad det er for en natur, vi risikerer at miste, hvis ikke vi passer på dem. Og de 2, det er Uri og Helle, som har fotograferet naturen og alle de truede dyr, og prøver den vej igennem at få folk til at forstå, at det er skatte, vi ødelægger. Det er skatte, vi får til at blive til truede. Og hvis ikke vi gør noget, så forsvinder de altså. Og det er det næste, der skal tale, lige efter der har været en lille film omkring et af de store resultater, der er opnået igennem den her lille fond, som hedder Wild Nature Foundation. Tak skal I have.